Etnisk minoritetsstress har sundhedsmæssige konsekvenser. Det kan både være fysisk, det kan også være psykisk. Når det er fysisk, så kan det være hovedpine, det kan være svimmelhed, det kan være, at man har ondt i maven. Hvis det er psykisk, så kan det være som følelser som tristhed, eller modløshed, eller frustration, eller vrede, som kan komme til syne. Stress er generelt et stort problem, når vi taler arbejdsmiljø. Derfor er etnisk minoritetsstress og viden om det rigtig vigtigt i forhold til at løse det. Måden vi løser det på er blandt andet ved at uddanne folk i det, give praktiske redskaber og ændre på arbejdskulturen. Det gode fællesskab, det giver en tryghed i forhold til at lære og i forhold til at udvikle sig, således at de enkelte spillere tør at kaste sig ud af deres komfortzone og forhåbentlig blive grebet af fællesskabet. Hvad der er interessant for os, det er selvfølgelig at afkode de barrierer, som spillerne oplever, og er de anderledes, hvis man har en anden etnisk baggrund. Det er interessant for os at finde ud af. Vi er overbevist om, at vi kommer diskrimination til livs ved at være vores ansvar bevidst. Vi har spillerne rigtig meget. Vi bestemmer, hvornår de træner. Vi har en holdning til, hvilke skole de skal gå i, hvad de spiser, hvilke ferier de tager på. Så vi har også et ansvar i forhold til at danne dem bredere. Og det her med at danne dem, sådan at de får et andet perspektiv på dem selv og på deres holdkammerater, det er vi sikre på, det kan hjælpe den her proces.